Og lidt godt for alle teatergængere, måske mest i Præstøområdet. Her sætter Præstø Amatørscene et tragikomisk stykke op den 12. oktober. Det har fået titlen Rudolf og Amé. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Og Svend Christensen, du er jo i den forbindelse lidt af en multikunstner, i det du både har skrevet, og skrevet stykket og komponeret musikken. Er vi inde på en slags nutidig Romeo og Julie forestilling? Ja, det kan man godt sige. Bortset fra, at handlingen udspilles på en havnebeværtning med sømænd og cirkusartister og cigøjner. Men ellers er det udødelig kærlighed, det handler om. Hvordan er du, Svend Christensen, kommet på den idé? Ja, det var et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke, om jeg kan svare på sådan lige på 2 minutter. Men det er en lille notit, jeg har læst i en gammel rejsebeskrivelse. En engelsk bog, jeg har læst. Og der var der en lille notit om nogle mennesker, der gik i døden for hinanden. Om en pilot blandt andet. Og han styrter ned i flyvemaskinen, men overlever. Og den kære pige, hun begår så selvmord, da hun tror, han er død. Men hun ikke ved, det er, at han overlever. Og han flyver så op og kommer aldrig ned igen. Og det inspirerede mig til at skrive det her stykke. Og det er din debutforestilling, så vidt jeg forstår. Det er det, jeg har aldrig prøvet at skrive et stykke før. Hvor længe har du gået i svanger med det, hvis man kan bruge det udtryk? Jeg har rodet lidt med det i et par måneder. Og nu skal det være? Nu skal det være. Ja. Men det bliver altså det bliver en musical, det vil sige, der må så være temmelig mange personer involveret i stykket. Ja, vi bliver en 20 mennesker plus et sømandsorkester. Ja. Og kostymer, det hele der er faldet på plads? Det er vi at falde i hak nu, så småt. Og men så skal vi præsentere 13 nye sange. Ja, det skulle jeg lige ind på. Musikken, det er jo også dig. Det er også mig. Det har jeg så prøvet lidt før. Jeg spiller i et orkester hernede, der hedder The Gang, hvor vi godt nok synger på engelsk, men der har lige skrevet 13 nye sange der på dansk. Nu for uden at være lige direkte scenekunstner og komponist, så er der også noget med, at du maler billeder. Ja, når jeg sådan får lidt tid til over, så lykkes det. Det er rigtigt nok. Ja, og det var den 12. oktober, at Bernhard i Præstøv i Alke lægger kulis til det hele. Det er rigtigt, det er første gang, vi opfører det der. Og så, det bliver kl. 20. Lige sige. Og så bliver det fredag den 13. oktober, ligeledes kl. 20, og lørdag den 14. oktober kl. 20. Og så har vi en ekstra forestilling søndag eftermiddag den 15. Og det bliver kl. 14. Men altså et stykke, der, om jeg så må sige, indeholder den evig gyldige ungdomlige kærlighed. Ja, helt sikkert. Hvordan fandt du på at lægge det til en snusket havnebeværtning? Ah, der skal lidt spænding i det. Ja, ja. Det bliver så lidt med dramatiske danseoptrin måske af den slags. Ja, det gør der også, ja. Nu vil jeg ikke røbe det hele jo. Nej, klart nok. Men der bliver lidt forskelligt. Der bliver sømænd og sandsirske, og der bliver noget mavedans, og der bliver mange sjove ting der. Nu ved jeg ikke, Svend Christensen, som jeg udtalte titlen, og ikke det er Rudolf og Amé. Nej, det kan jeg godt forstå. Det kan I udtale på mange måder. Jeg kom til at tænke på det franske system, altså der er lidt med kærlighed at gøre. Det udtales Amé. Amé, jeg vil. Så bliver vi så kloge. Rudolf og Amé. Aha. Og musikken, er det en, hvad skal man sige, misforstå mig ikke, ungdommelig form for musik, eller hvordan har du taklet det? Ja, det er det, men det er ikke en rockmusical. Det er både ballader og monologer og sømandsviser og blues. Det er sådan en blandet landhandel. En blandet landhandel? Jeg vil sige, at det henvender sig til de unge fra 12 år og så op efter. Godt nok. Ikke, nok ikke for børn. Aha. Jamen spændende bliver det. Ja. Vi prøver da at dække premieren i hvert fald. Jamen, det lyder dejligt. Tak skal du have. Held og lykke med det. Jo, tak. Nej, det må man ikke sige inden for teaterverdenen. Man siger vel halsund beinbrug, eller siger man pøj pøj, eller noget af den stil. Ja, pøj pøj. Ja, ikke? Okay. Det vil jeg hermed sagt. Okay, tak for det. Sagde komponisten og forfatteren Svend Christensen, der jo er bosiddende i Kalvehave, og som vi hørte, så er det torsdag den 12. oktober, der er premiere på hans stykke Rudolf og Amé på Bernhard i Præstø i Adelgade. Han spiller også den 13. og den 14. oktober kl. 20 og ekstra forestillingen søndag den 15. kl. 14.